Velkommen til Simon og Morten. Tak. Tak for det. Og I har hvide kitler på. Ja. Og et HB-logo. Så Hvad det må for være nogle bukser alvorligt. har I på? Nå, det er bare almindelige bukser, jeg skulle bare lige sige. I dagens anledning er det bare blevet et helt almindeligt bukser. Nå, jeg tror bare, det var det der, som man, de der kitler eller sådan noget. Nej, det er bare et par ganske almindelige bukser, vi begge to på. Hvad går det ud på, Human Bank? Ja, altså Human Bank Foundation, som vi rent faktisk hedder, er sat i verden med et formål, nemlig at forsøge at gøre op med et problem, som har plaget menneskeheden de sidste 250 år, siden industrialiseringen, og problemet det er arbejdsløshed. Et problem, som jo er blevet højaktuelt igen her under finanskrisen. Ja, tak. Og det er et problem, som vi har tænkt os at gøre noget ved radikalt, fordi det nu er muligt teknologisk. Det drejer sig jo om, at vi i dag er i den situation, at en masse mennesker er uden arbejde, og vi ved, at om 40 år vil der være mangel på arbejdskraft. Så det, der er vores tilgang til det problem, det er simpelthen at tage de mennesker, som i dag ikke har noget arbejde, fryse dem ned og tømme dem op det øjeblik, at der er arbejde til dem. Der fik du min opmærksomhed. Jeg skal komme lige der, ikke? Jeg var ellers på vej ned i den der. Ja, men det lyder umiddelbart måske absurd, men det er faktisk den eneste rationelle løsning, der er på problemet, hvis man tænker det godt og grundigt igennem. Det er bedst for den enkelte, som i dag jo mange mennesker, som ikke har noget arbejde, er jo kede af situationen og bryder sig ikke om at gå og snylte på samfundet. De mennesker får mulighed for at gå fra at være nydere til at være ydere. De kan vælge aktivt at gøre noget ved deres situation og blive tøet op på et tidspunkt, hvor at de kan gå ind og bidrage aktivt til samfundet som skatteborgere. Og vi ved jo, at celler har et x-antal omgange, eller hvad skal man sige, der er ligesom en tæller i. Og desto koldere der bliver, desto langsommere går tælleren. Og ved en eller anden temperatur, der stopper den. Ja. Altså mener I, det er seriøst, eller hvad? Ganske seriøst. Prøv lige kigge på den, mand. Jeg er sikker på, at I ikke har set for meget actionfilm eller sådan noget der. Jamen, jeg kan godt forstå, du spørger, Gustav, og altså, jeg du er ikke den første. Jeg er reality-person, om folk opfatter mig som dumt, du ved ikke? Ja. Men hvis jeg kigger ud på tv og sagde, prøv her, ikke? Vi skal fryse folk ned, og så skal vi genne dem om 200 år, ikke? Så vil de nok kigge på mig, som jeg har røget en joint eller sådan noget der, ja. altså. Jamen, jeg kan godt forstå, du undrer dig, altså, og det er også en af de reaktioner, vi sådan modtager, når vi er ude i virkeligheden også. Om det her, det kan jo ikke passe, altså, hvad har I gang i? Og dertil er det bare at sige, at jamen, teknologien er her i dag, så det er jo egentlig bare at bruge den. Altså, det lyder lidt radikalt, men i virkeligheden er det jo bare, hvad skal man sige, den individuelle løsning på det individuelle problem. Men teknologien er der jo ikke. Teknologien er der. Altså, hvad har I studeret I to? Hvad studerer I? Jamen, eller hvad er uddannet som? Jeg er uddannet inden for kommunikation. Nå. Jeg er kun, jeg er ikke, jeg vil sige, det er ikke nogen af os, der ligesom står bag de videnskabelige anvendinger. Ja, men som du også siger, vi er tæt på. Vi er meget tæt på. Men vi mangler lige den der med bevidstheden, der også skal vågne igen. Altså, som sagt, dels er der nogle patenter omkring selve teknologien, som gør, at vi ikke kan gå helt præcis ind i det, og dels så forstår vi faktisk heller ikke helt teknologien. Vi ved bare, at den videnskabelige del af Human Bank Foundation står over for et gennembrud. Det vi mangler, det er en folkelig opbakning, som gør, at vi kan få de midler, der skal til for ligesom at tage forskningen til sidste skridt. Men midler må være lette at få, fordi at man jo kunne fryse folk ned lige inden de dør. Det skulle man tro, altså, men det er folkelig opbakning, og det er folkelig opbevaring, men umiddelbart har vi ikke rigtig fået, hvad skal man sige, der er ikke rigtig blevet lyttet til os endnu. Nej. Så et eller andet sted mangler vi, at folk, og her tænker vi både på den almindelige arbejdsløse og den almindelige dansker generelt, og verdensborger, fordi det er jo ikke kun et dansk problem her. Men det er en global løsning på et globalt problem. Men hvorfor vil du fryse folk ned, når der kommer flere og flere mennesker? Vi bliver flere og flere mennesker jo. Hvorfor vil du så fryse dem ned? Fordi det nytter jo ikke noget, at de mennesker, som vi er her, som vi har allerede her i dag, ligger på sofaen. Jeg kunne se det meget smukt. Højkonjunkturerne går op og ned og op og ned. Så kan man lige blive tøet op, frosset ned, tøet op, frosset ned, tøet op, frosset ned. Det kan jo være svært. Jeg tror faktisk, jeg vil køre den helt derud, at hver gang jeg lige havde 5 minutter, så ville jeg lige lade være fryse ned. Og så det er måske, altså der er på den måde ville mit liv kunne komme til at vare uendeligt langt. Ja, og man kan sige, så er der jo også, altså i virkeligheden kan vi ikke se meget andet end fordele ved det. Altså, det ved jeg ikke, hvad det skulle være. Det kan jeg slet ikke komme i tanke om. Det er også svært i virkeligheden at forsvare og gå og slide på sit produktionsapparat, hvis ikke man bidrager til samfundet. Altså, det er jo spild.
som det er i dag. Så derfor så din tilgang til det er jo sådan set den rigtige. Ja. Men er I et kunstprojekt? Kunst? Projekt, altså hvis det bare fandt. Vi tænker rationelt, og det er vel i virkeligheden det modsatte af det, som man oplever inden for kunst og kultur normalt. Altså endelig, jeg vil sige, endelig er der en økonomisk løsning. Telefonnummer. Han kunne måske få frosset nogen ned. Jamen, altså for umiddelbart er, at vi har allerede, hvad er vi oppe på, 1000 og 1100 mennesker, tror jeg, som står bag os. Som har skrevet sig op. Ja. Og som i hvert fald ikke opfatter det som et kunstprojekt. Så på den måde, så er vi jo sådan set sikret deres opbakning allerede. Og de tager det bestemt seriøst. Vi vil også sige til jer i dag, altså det er ikke sådan så, at man skal være arbejdsløs for at skrive sig op. Altså hvis man for eksempel er på en radiostation med meget få lyttere, så kan det være, at man tænker, hvor længe var det her ved? Og så kan man gå ind på humanbank.com og skrive sig op allerede nu. Og det er jo ikke, man behøver jo ikke nødvendigvis derfor ligesom at gøre brug af det. Fordi men så længe man ligesom har forsikring, så er man jo sikker, så skal man ikke gå og bekymre sig om det. Så kan man lade sig fryse ned, hvis man lige pludselig står uden arbejde. Så er jeg sikker på, at der er en reality forever i Danmark. Sådan. Tusind tak, fordi I kom. Tusind tak, fordi I kom. Tak.